Hej, i den her video vil jeg vise dig, hvordan du nemt og hurtigt kan tjekke, om der er nogle ødelagte links på din hjemmeside. Du skal bruge et program, der hedder Zeno, og det er gratis, og der ligger et link på min hjemmeside til, hvor du kan downloade det her program. Når du har downloadet og installeret det, så fyrer du op for det, og lukker tipsene her. Så går du ind på nettet, på den hjemmeside, du gerne vil tjekke, og så kopierer vi webadressen. Går ind i Zeno igen, så tager vi File, Check URL, og vi sætter den ind, og trykker OK. Og så spørger den os, om vi vil have en rapport. Den kan være meget rar at have og gemme, men lige nu vil jeg ikke have nogen, jeg trykker nej. Og her så kan jeg se en komplet liste over alle de links, der er på min hjemmeside, og jeg kan se dem, der er markeret med rødt. Det er dem, som ikke fører nogen steder hen. Så det vil være en god idé at gå ind og finde dem på min hjemmeside, og enten få dem slettet eller rettet til en ny adresse. Så nemt er det at tjekke det. Tak fordi du kiggede med. Du kan se flere tips og idéer inde på min hjemmeside, gitteshjemmeside.dk, hvor du også kan læse mere om, hvem jeg er og hvad jeg går og laver.